Optagelse 2. Påfyldning af olie og benzin. Det her det er en dunk. Store rum benzin. Det lille rum olie. Så sidder der en nøgle her til at spænde kæde med. Man slår bare benzindækslet op sådan der og drejer det rundt. Sådan der. Når man skal fylde benzin på, så er det sådan en smart hælletut, hvor at man stikker tutten ned i, og så sådan her braser, og så fylder den selv op. Og nu kan man høre, nu stopper den, og den stopper bare af sig selv, og så trækker man den op. Super smart. Olien er helt normal, ikke? Olien er helt normal. Sådan der. Olie. Eller man bare. Sådan. Og husk, hver gang man fylder benzin på, fylder man også olie på. Og den skal have brugt, når den har brugt benzinen, så skal den også have brugt noget olie. Ellers har den ikke smurt kæden.